Hej og velkommen tilbage. I den her video, der skal vi genbesøge motion sensor, altså bevægelsessensor. Der er en smartere måde at gøre det på, end vi gjorde sidst med mit badeværelse. Så nu tager vi også lige et andet rum. Vi tager kælderen den her gang. Men Brian Christiansen var så sød at lige komme med noget feedback på den video og spørge, hvorfor egentlig helvede jeg lavede det sådan, som jeg gjorde. Og det kan nu komme os alle sammen til gode, fordi at nu kan vi jo så se, hvad hedder det, hans løsning, og den er meget bedre end det, jeg havde gang i. Så lad os kigge på det. Vi starter med at skulle have en nedtællingstimer, så hvis vi går ind i developer mode, og så ind under tools og app settings, finder countdown, og så opretter en ny timer herinde. Jeg havde så en i forvejen til min kælder her, og det var selvfølgelig fordi, jeg havde en anden type timer i forvejen, tilsvarende til den, jeg havde på badeværelset. Men nu laver vi så lige den om. Så trykker vi på Create New Flow. Vi siger kælder, timer, i mit tilfælde 2, og det er så fordi, der er noget i forvejen, så skal vi være sikre på, at jeg ikke, hvad hedder det, overlapper med det tidligere. Og så siger vi, når timer reaches 0, og vi siger, at det er den timer, der hedder kælder, så vil vi gerne slukke bestemte enheder, og det skal være lys enheder og i kælderen. Sådan der. Save. Det var den første del. Så tager vi den næste flow, new flow. Den kalder vi så for kælder lys 2. Og der vil vi gerne have, når kælderzonen blev aktiv, så vil vi gerne tænde for bestemte enheder, og vi vil gerne tænde for alt, hvad der hedder lys i kælderen. Og udover det, så vil vi selvfølgelig gerne, stoppe countdown-timeren, der hedder kælder. Og det er simpelthen for, at, hvis zonen bliver aktiv igen, altså hvis der er nogen, der bare har stået stille længe nok til, at alle sensorne registrerer, at der ikke er noget bevægelse, så starter den jo timeren. Men hvis de så begynder at bevæge sig igen, så skal den jo selvfølgelig stoppe timeren og holde lyset tændt. Så det klarer vi der. Og save. Og så opretter vi et flow mere. Og vi så har kælder start timer. Og så siger vi, når denne zone bliver zone, bum, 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 bum. Og så skal vi lige have fundet med kælder. Der. Den er zone, kælder, inaktiv. Det var forkert kort. Væk med den igen. Der. Kælder, inaktiv. Tak. Så vil vi gerne starte countdown timeren. Den der hedder kælder, og vi vil gerne, jeg sætter den på 600, sådan der, save. Og det vi sådan set har opnået nu, det er, hvis vi tager den her, så når zonen bliver aktiv, altså det vil sige, der er bevægelse på en af de tre bevægelsesensorer dernede, eller på den dørkontakt, jeg har siddende til mit alarm, så tænder lyset, og så stopper countdown timeren, hvis den allerede kører. I samme øjeblik, at der ikke er noget aktivitet, hverken på bevægelsessensorerne eller på dørkontakten, altså den er lukket igen, så starter den countdown timeren. Og selvfølgelig, når countdown timeren den løber ud, så slukker lyset i kælderen. Fordelen ved den her måde at gøre det på, i modsætning til sådan, som jeg havde lavet det før, det er jo selvfølgelig, at i og med, at vi har
den her, hvor den selv stopper counteren lige så snart, at zonen bliver aktiv, så får vi ikke nogen som helst grund til at skulle lave et tjek på, om timeren kører, men lyset ikke er tændt og alt det her, som jeg var ude i. Her der sker det ganske automatisk, at den faktisk korrigerer det efterhånden, hvis der er ny bevægelse i rummet. Så meget smartere. Og det var sådan set alt for den her video. Så håber jeg, at I vil skrive ned i kommentarsporet, hvis I har en endnu federe måde at gøre det på. Eller hvis I har andre ting, I vil enten spørge om, eller vil bidrage til, eller gerne vil have, at jeg prøver at se, om jeg kan flække sammen. Og ellers så ses vi bare i næste video. Så hej hej!